Jamen, kan du ikke se skriften på væggen? Sådan var der en mand, der spurgte sin kone, og dermed mente han jo, om ikke hun kunne se alle de tegn, der var på, at deres ægteskab, det var ved at slå revner. Men det der udtryk, skriften på væggen, det er jo et udtryk, som kommer fra en historie i Bibelen, og den fortæller jeg lige her. Det var dengang kong Balthasar regerede. Der gjorde han et mægtigt gilde for alle rigets stormænd og spidser. Og mens de sad ved bordet og spiste og drak, så satte kong Balthasar de hellige bægre ind på bordet. Og det var nogle bægre, som han og hans mænd engang havde stjålet fra templet i Jerusalem. Normalt så blev de hellige bægre kun brugt til gudstjenester. Nu satte han dem på bordet, og han serverede vin og fadøl, og folk de drak, og de følte sig stærke som guder. Men lige som det gik allerbedst, så viste der sig på væggen oppe bag ved kong Balthasar, der viste der sig en menneskehånd, og den skrev nogle ord og bogstaver på væggen. Og da kong Balthasar så det, der blev han skrækslagen, han blev bleg og rystede over det hele, og straks så tilkaldte han sine stjernetydere og himmelgranskere. Og de kom, men ingen af dem kunne tyde skriften på væggen. Det hørte kong Balthasars kone, og hun kom så ind og sagde, kong Balthasar, vi har jo her i riget en mand, han har gudernes ånd i sig. Han hedder Daniel, og han kan tyde skriften på væggen. Og straks blev Daniel tilkaldt, og kong Balthasar sagde til ham, Daniel, hvis du kan tyde skriften på væggen, så skal du blive klædt i en kappe af purpur, og du skal blive den tredje mægtigste mand i riget. Men Daniel sagde, dine gaver kan du spare dig. Jeg skal nok tyde skriften på væggen. Du var hovmodig, dengang du satte de hellige bægre ind på bordet og lod skænke vin og fadøl fra dem. Den Gud, som skabte dig, og som også i dag giver dig livet, ham har du ikke givet ære. Og derfor kom hånden og skrev disse ord på væggen. Mene tekel ufarsin. Det betyder, du er vejet og fundet for let. Dine dage er talte. Og sådan gik det. I den selv samme nat, der blev kong Balthasar myrdet, og en anden mand, Darius, blev konge i riget, og i det rige, der blev Daniel den tredje mægtigste mand. Og det er fra den historie, vi har vores udtryk, skriften på væggen.